Hej så. Tak fordi du kigger med. Hvis der er noget, man kan stille sit ur efter, så er det den online-kontrovers, der opstår hver gang en producent udgiver en ny version af sin DAW-software. Med nye funktioner og tweaks, der kommer næsten altid nye bugs, og utilfredshed blandt puristerne blander sig med begejstring blandt first movers. Men sjældent har negativiteten været så udtalt, som da Fender forleden slap den nyeste version af Studio One. Hvis du nu sidder og tænker, hvad i alverden er Studio One, eller for den sags skyld, hvad i alverden er Fender, så er du tilgivet på forhånd. Men tendensen, den findes overalt i corporate-verdenen, så måske kan du få lidt ud af videoen her alligevel. Studio One blev lanceret ved musikmessen i Frankfurt i 2009 af amerikanske Presonus, der et par år forinden havde opsnappet af to af de tidligere Steinberg-troldmænd, Matthias Juan og Wolfgang Kundrus, havde leget med en ny audio engine under navnet Kristall. En softwareudviklingsafdeling blev etableret i Hamburg, og efter et par års videreudvikling, så tog Presonus kampen op med de store drenge og frigav Studio One. Det var især ved lanceringen af version 2, at Studio One begyndte at hæve øjenbryn i branchen, takket være den omfattende brug af drag-and-drop-funktionalitet, det simple interface og især introduktionen af ARA-formatet, der blev udviklet i samarbejde med Celemony. For første gang så blev det nu muligt at integrere Melodyne direkte i Studio One, så man slap for den tidskrævende og besværlige proces med at analysere audiodata i real time. Men også den integrerede mastering-side vakte opsigt. Siden dengang der har Studio One stille og roligt vokset sig større og større, især takket være kontinuerlig innovation og gennemtænkt implementering af nye features. Der var ikke mange, der spåede Studio One de store chancer tilbage i 2010, men i dag der nævnes Studio One ofte i samme sætning som Pro Tools, Cubase, Logic og Live. Presonus har skabt sig et navn som en slags hyggelig underdog med hovedsæde i Baton Rouge, Louisiana, og en stærk tilknytning til lokalsamfundet. Stifteren James Odom er selv guitarist og elektronikinteresseret, og han startede Presonus i garagen i 1995 efter devisen no-nonsense produkter af god kvalitet til overkommelig pris. Det første produkt var en 8-kanals preamp med indbygget kompressor og gate, der kunne automatiseres via MIDI. Siden er porteføljen vokset stødt, og især de digitale Studio Live-mixere nyder stor respekt i branchen. Men alting har jo en ende, bare spørg Shubidur, og således så solgte Jim Odom sit livsværk Presonus til Fender i 2021. Det skal ærligt talt være ham vel ondt med lidt ekstra på kistebunden og nyde otiummet for. Good for you, Jim. Men ramaskriget, det var til at få øje på. Nu er det hele slut. Verden er lave. Rebellen er blevet opslugt af mastodonten. Vi har set det før. Gibson anyone. Studio One er død og begravet. Ja, i første omgang der mærkede Studio One-brugere altså ikke meget til den her ændring. Opdateringerne fortsatte, nye features dukkede op, og vi følte os stadig set og hørt. Indtil introduktionen af Studio One 7 i oktober 2024, hvor det for første gang officielt var Fender, der stod for lanceringen. Produktlinjen blev indsnævret, så den gratis Studio One Prime og den skrabede, men meget populære og prisbillige Studio One Artist blev skrottet helt. Det skabte mildest talt dønninger på musikforerne, må man sige. Man forsøgte at kompensere ved at nedsætte og ensrette prisen på opgradering til Studio One Pro, men det efterlod alligevel en dårlig smag i munden på mange brugere. Det var et knæk i den goodwill Presonus ellers havde etableret ved at gøre introduktionen til Studio One fleksibel og billig. Samtidig så lovede man en mere konsekvent og gennemskuelig opdateringscyklus med 3-4 større årlige opdateringer inden for versionsnummeret, samt fortsat evighedslicens trods et slet skjult skub hen imod den nyligt introducerede abonnementsmodel. Vi fik så faktisk kun 2 mindre opdateringer, som ikke bragte meget nyt til bordet, indtil forleden, hvor bomben faldt. Presonus Studio One 8 er her. Altså bortset fra, at det ikke længere hedder hverken Presonus eller Studio One, men Fender Studio Pro. Din konto hos Presonus, den ligger nu hos Fender, og Presonus som brand er væk. Alle Presonus audio interfaces er blevet relanceret, rebrandet med Fender-logo. Internettet eksploderede. Nu gik verden for alvor under. Studio One er død. Det hele er slut. Personligt må jeg indrømme, at jeg også selv gik lidt i stå.
Jeg stirrede mistroisk på skærmen og fik lidt ondt i maven. Det gik op for mig, hvor følelsesmæssigt investeret jeg egentlig var i historien om PreSonus. Jeg var med fra version 2, og jeg blev som mange andre overtalt af den karismatiske Rodney Orpheus. Hvis du har mødt ham, så ved du, hvad jeg mener. Til at prøve Studio One sådan bare for sjov, og jeg havde ingen planer om at slå op med Cubase. Men i løbet af kort tid fik Studio One vundet min tillid helt enkelt ved at være markant hurtigere at arbejde i, samtidig med at jeg følte, at mine kompositioner lød bedre og kom hurtigere i mål. Og især bruger-communityet og den hyggelige atmosfære, der syntes at omgive PreSonus som en lille fisk i en stor sø, det var ligesom med til at manifestere en følelse af at være en del af en musikfamilie, som hverken Avid, Steinberg, Apple eller Ableton kunne mønstre. Og så hentede jeg den nye software. Og chokket over at se titlen PreSonus Studio One erstattet med Fender Studio Pro, lagde sig stille og roligt. Familiariteten med den software, jeg havde kaldt mit musikalske hjem i over et årti, slog igennem. De nye features, som skuffer lidt, set i lyset, at det her er et nyt versionsnummer, og at vi fik så relativt få nye features ved de forrige små opdateringer, de fungerer godt, og de bringer faktisk ny værdi til programmet. Og så åbnede jeg tidligere produktioner og oplevede 0 problemer. Faktisk føltes Studio Pro 8 lidt mere responsiv end Studio One Pro 7, og så ramte bevidstheden om den kognitive dissonans. Hvad er det egentlig, jeg er sur på? Lige nu, der synes jeg faktisk ikke, jeg kan tillade mig at være sur. Som nævnt er jeg lidt skuffet over manglen på antal nye features, men Studio Pro har altid vægtet stabilitet over gadgets, og selvom visse tidligere versionsnumre nærmest boomede af nye features, så skal det jo altså også ses i lyset af, at Studio One i de første år var en meget skrabet dog, der havde brug for at fylde på med features. I dag fremstår den på linje med resten af markedets flagskibsprodukter som yderst kompetent og rig på funktionalitet. Det er med andre ord ikke, fordi der mangler deal-breakende features i Studio Pro. Så selvom ejerskiftet kan mærkes, så er det efter min mening for tidligt at række ud efter høtyven og organisere protestmarcher. Jeg forestiller mig ikke, at Fender bevidst vil ødelægge 15 års opbygget brugertillid og begrave Studio Pro i ligegyldighed. I modsætning til andre tidligere opkøb Fender har foretaget, så bringer PreSonus porteføljeprodukter ind i varmen, som Fender ikke selv tidligere har mestret. De har købt en bunke ekspertise og adgang til et nyt markedssegment, de ikke har haft held med at appellere til tidligere. Og samtidig så giver de deres kernekunder, guitaristerne, en indgang til den digitale verden, de måske har haft lidt berøringsangst overfor. Sidste år lancerede de jo faktisk en ny gratis version af Studio One til iOS og Android, kaldet Fender Studio, som var fuldt kompatibel med Studio One. Sådan lidt i stil med forholdet mellem Apple GarageBand og Logic Pro. Derfor så giver det sådan set også mening, at Studio One skifter navn til Fender Studio Pro. Al den her software, den udvikles fortsat præcis det samme sted i Hamburg, fortsat under ledelse af Mathias og Wolfgang og den gode Arndt Kaiser. Og jeg har svært ved at forestille mig, at det her ændrer sig markant i nær fremtid. Det ville være økonomisk idioti at rokke ved den båd. Men det er svært at spå, især om fremtiden, som Sally Storm P. sagde. Ja, faktisk er det uvist, hvem der har sagt det først. Det er nok bare en af de der sådan lige til højre benet ting. Indtil andet er bevis, der vælger jeg i hvert fald at tro på, at Fender spiller med åbne kort og lader Jim Odoms vision blomstre videre. Sikkert nok med slips på i stedet for den åbne t-shirt, men alligevel. Vi får se, om Studio Pro forbliver en spiller på markedet, eller om det gradvist går ned ad bakke, til der kun er gråd og tænders gnissel tilbage. Men lad os være enige om, at vi altså først brænder den bro, når vi når til den. Hvorfor skabe sig som en 4-årig at kaste med modellervoksen og teatralsk erklære sin exit, når der faktisk ikke er ret meget at skabe sig over? Jeg har i hvert fald tænkt mig at slå koldt vand i blodet og fortsætte med at bruge Fender Studio Pro, indtil det måske en dag ikke giver mening længere. Så længe dine værktøjer løser dine opgaver, hvad er så egentlig problemet? Men nok om mig. Hvad synes du? Er det den rene jammerdal, eller giver Fender-overtagelsen mening? Er det en glidebane det øjeblik, en større virksomhed opkøber en mindre, eller er det begyndelsen til noget nyt og bedre? Kunne du helt ærligt ikke være mere ligeglad? Deltag i debatten nedenfor. Og skulle du have spørgsmål eller andet på hjerte, så er du altid velkommen til at kaste en mail eller et opkald i min retning.
Vi ses. Short circuit.